Lærke, du skal trække ham over på den anden side. Lille, venter du lige på mig? Nej, du kan det sagtens selv. Træk ham bare selv, Lærke. Gå om på den anden side. Stop. Hallo. Du kan sagtens selv. Hun går lige bagved. Den der skal om. Hvad? Der skal. Hvad skal om, skat? Sådan. Vil du tabe den, synes du? Jamen, der skal rundt om halsen. Nej, det kan den ikke. Ikke den her. Den kan ikke komme rundt om halsen på ham. Kan du bare trække ham op? Jeg står lige ved. Mor, du trækker derover. Mor, du trækker derover. Nej, du kan godt selv trække ham. Kan du bare slukke Det er det du der god til. kamera? Hvad? Kan du ikke slukke det der kamera? Skal jeg slukke kameraet? Ja. Kom, vi går op med ham. Gå helt stille. Ja, selvfølgelig går han stille. Stop. Hvad? Det ved du da godt.